Hej skolelærer. Hej, kan du fortælle mig, hvad 1 plus 1 giver? Er det 2? Det er fuldstændig korrekt. Så kan du få den regning med hjem. Så skriver jeg lige. Hvor henne er blyanten nu? Nå. Ja. Den kan jeg ikke helt finde. Nå, men jeg kan regne ud, at det er et A. Jamen ved du hvad, det er faktisk også rigtigt. Du er faktisk meget klog. Juhu! Juhu! Jeg bærer ringlæren. Ej, på grund af der, hvor jeg var barn, der skulle man gå i skole i 35 år. Så du vidste ikke bedre end mig. Hvordan kunne jeg så regne det ud, hvad? Fordi det er halv. Du lugter af pattegris. Hvad gør du ikke selv? Det er faktisk ikke mere det der skænderi. Kan du så fortælle mig, hvad 4 plus 4 er? Nå ja. Det er 20. Nej, det er sgu ej. Det er 35. Betyder det så, at du gik i skole i kun 8 år? Ja, men jeg fik også en ordentlig skibe af læreren. Vil du også have det? Ja. Jeg går op til skoleinspektør. Nå, men hvad er der nu sket her? Har læreren nu lavet noget løjer igen? Ja, hun slår mig med en fjernbetjening. Eller kaster den på mig. Nu går vi lige ned til hende, ikke? Ja, det gør vi. Hvad er der nu sket her, hva'? Du skal ikke slå ham med en fjernbetjening igen, ligesom i går. Nej, herre betjent, men det var altså ham, der sagde ja til at han skulle slå som mig i skolen med en fjernbetjening. Men jeg bløder jo helt på selvom. Så skal du da have et plaster på. Ja, jeg kommer med den. Okay. Jamen, så får du det der lige på. Tak for det. Hvornår er der frikvarter? Hov, det er der nu. Juhu! Mål! Lige på den store chance. Nu tror jeg nok også godt, at jeg kan tage min plaster af. Hej, nu er frikvarteret jo færdig, og nu skal vi have lidt om naturen. Ikke? Okay, naturen, det er da sjovt nok. I fortæl mig, hvad det er, en slange, den spiser. Ja, Magnus. Er det ikke mus? Og det er faktisk fuldstændig korrekt. Jeg faldt jo lige. Hej alle sammen på skolen. Nu er det jo sidste skoledag. Så ja, det går imod. Og den første, der skal op på scenen, er Magnus. Hej alle sammen. Nu skal jeg jo begynde at slutte i 9. Så ja, jeg synes godt, I skal give en stor hånd. Så ja, nu kan jeg få lidt slikkepinde. Jeg henter det lige. Okay. Slikkepinde går videre til dig, Rasmus. Hej, Rasmus. Du får også slikkepinde, William. Til alle på skolen, slikkepinde, Coca-Cola. Juhu. Kan I sige juhu? Ja, juhu.
Men nu vil jeg jo bare lige sige, at nu skal han til at dannes lidt. Jeg elsker at spille LOL sammen med mit nye hold. De voksne tror, at det er for sjov. Min mor vil ikke give mig lov, for det er mit spil. Det er det, jeg vil. Det er det, jeg lever for. Forstår du nu? Hej alle sammen, og tak for et godt skoleår. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer igen næste år, hvor I skal lære endnu flere spændende ting. Og husk at læse i sommerferien og lave nogle lektier. Det er altid en god ting. Og så spis en masse is.